så står vi her foran medicinalfirmaet Lundbæk, som har omkring 1900 medarbejdere. Og lige her bag ved mig, der er deres idrætsfaciliteter. Og lige om lidt, så skal vi ind og kigge lidt nærmere på dem og snakke med Tina Jensen. Jeg hedder Tina Jensen, og jeg er uddannet fysioterapeut fra 1998. Og jeg fik tilbud om en fuldstændig uimodståelig stilling her på Lundbæk, som leder for det her sundhedscenter, hvor vi står nu. Og jeg blev tilknyttet et halvt år, inden vi skulle åbne centret, og jeg fik ansvaret for at planlægge de aktiviteter, der skulle være i huset, ligesom jeg skulle ansætte de medarbejdere, der skulle være tilknyttet hernede. Altså jeg vil sige, inden for området fysioterapi er der en lang palette af forskellige muligheder, man kan beskæftige sig med. Man kan være ansat i en privat sektor, man kan også være ansat i sygehusvæsenet. Det er faktisk meget forskelligt. For mig kan man sige, at byder sig en stor mulighed i forbindelse med at få ansvar for sundhedsfremmende tiltag, som jeg synes er et ekstremt spændende område her på Lundbæk. Men generelt som fysioterapeut er der rigtig mange forskellige muligheder. Udover fodbold er der en lang række muligheder. Her i hallen vi har etableret sportsklubber under Lundbæk Sport, som er en sammensætning af forskellige former for hold, f.eks. fodbold, badminton, floorball. Og der kan man tilmelde sig og deltage i deres faste træningstider. Udover det afvikler vi også afdelingsarrangementer her. Vi har forskellige afdelinger, som har henvendt sig med henblik på specifikke teambuildingsarrangementer, såsom femkamp eller fangerne på fortet. Og der har vi sådan taget udgangspunkt i de muligheder, der er i hele huset. Udover det, så kan man også bestille badmintonbaner og udfordre sine nærmeste kolleger. Og det kan man gøre via sin kalender her i hallen. Så der er en lang række muligheder. Man kan også gå ned, hvor der ikke er reserveret tider, og udfordre afdelingen ved siden af sin egen i en gang fodbold, badminton eller hvad det nu end måtte være. Man kan sige, at badmintonklubben deltager i en firmasportturnering, og i den forbindelse dyster de selvfølgelig mod hold fra andre firmaer, hvor man også bruger Lundbæk Sporthallen. Men som udgangspunkt